Jeg synes, det er noget lort, den situation, jeg sidder i lige nu, fordi jeg skal smide hende ud. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal, og det er mig, der skal være her, og det er mig, der skal smide en ud for holdet, og det er mig, der bliver den sorte får. Jeg er et land for mig selv. Nu kan jeg snakke med mig selv og være ego for mig selv. Gustav! Ja? Jeg bliver tosset at være alene. Jeg synes ikke, det er specielt sjovt nu. Hvis jeg skal sove her, så er jeg ikke specielt noget at grine af. Altså, jeg har jo ikke ingenting. Jeg har ikke nogen telefon, jeg har ikke nogen iPod, jeg har ikke en bog, altså. Jeg har ingenting. Gustav! Ja? Det, der kan få mig til at give op, det er, at jeg ikke rigtig føler, at der er nogen mening, jeg er her. Jeg skal bo alene her! Hele natten! Jeg skal bo alene her hele natten! Hvor der kan være alle mulige farlige dyr og slanger, og anaconda lever i sådan noget græs, og mit liv er sgu meget mere værd end 100.000, synes jeg. I spiser mig ikke! Please! Jeg kan bare nu. Jeg synes, det er så uhyggeligt. Jeg har aldrig været så paranoia, som jeg er nu. Jeg er virkelig bange for, at jeg bliver et eller andet. Jeg har ikke engang lyst til at snakke om det, fordi så bliver jeg bare endnu mere bange. Jeg håber ikke, der kommer en leopard eller en gorilla voldtager mig, eller bare et eller andet.